Næsbyholm Slot er et helt særligt sted i forhold til, når man skal holde bryllup. Vi lægger rigtig stor vægt på, at det skal være hyggeligt, det skal være hjemligt, men i vores eksklusive rammer. Vi er så heldige, at vi kan rumme op til 125 gæster i vores største sal, og vi kan faktisk have 70 overnattende gæster. Rigtig mange af vores brudepar her på Næsbyholm, de starter allerede med at komme om fredagen for at lave et rigtig hyggeligt før-bryllupsarrangement. Så er der rigtig mange, der starter med en beer and barbecue, som foregår nede i vores lille hyggelige gartnerhus. Der er det med baretager og klipklapper og havespil i haven og sådan fuldstændig uformelt. Hvor så man om lørdagen flytter op på selve slottet og har bryllupsfesten, eventuelt vielsen ude i parken og slutter det hele af med et kæmpestort festfyrværkeri. Vi har også mulighed for at tilbyde rigtig mange forskellige aktiviteter på slottet. Det kan blandt andet være lerdueskydning til mændene om formiddagen inden brylluppet, mens pigerne de bliver gjort klar med hår og makeup. For os er det vigtigt at være fleksibel, så brudeparret får lige præcis den dag, de ønsker og altid har drømt om. Med flere konferencerum og plads til op til 200 deltagere i vores store sal, er Næsbyholm Slot perfekt til afholdelse af konferencer. Hvis I ønsker det, kan I forlænge arrangementet med en lækker gourmetmiddag og overnatning. En konference på Næsbyholm Slot er sat i rolige og historisk smukke omgivelser, men med alle moderne fornødenheder. Vi tilbyder alt inden for moderne AV-udstyr, samt hurtigt og stabilt internet. På Næsbyholm Slot er servicen i højsædet, og vores personale står klar til at hjælpe dig, så du og dit firma får den skræddersyede oplevelse, I ønsker. Besøg os på næsbyholmslot.dk for yderligere information.